Hvor helvede kommer musikken fra? Det gør den fra de dejlige folk fra Soundbox, som har været så søde at komme og smide en højtaler på min dørmåt og sige, hey, spil dig lige den der sang lidt højere, hver eneste gang du starter og slutter. I starten så havde jeg rodet lidt rundt med nogle forskellige sådan afspilningsmuligheder, og alt blev løst med den. Nu er der jo ikke rigtig nogen festival at tage den med ud på til sommer. Så for nu bliver den stående herinde, mens min underbo står og banker en kust op i loftet. Hun kan jo bare se med her, så forstår hun, hvad der foregår. Velkommen til. Vi snakker om, hvordan vi kan bruge tiden derhjemme produktivt, kreativt, kunstnerisk. Og iværksætte nogle fede projekter. Og den næste mand, Frederik Wille Brahe, som vi skal med nu, er satan rende mig ikke en undtagelse, når det kommer til det. Han har et væld af projekter, som han er involveret i, og jeg glæder mig helt meget til at høre ham fortælle om, hvordan i alverden man iværksætter sig selv i så mange forskellige ting. Så tak til alle jer, der ser med. Vil I ikke hjælpe mig med at sprede det her til jeres venner og bekendte? Jeg tror, det er sidste dag, vi sender i dag, så screenshot, smid det op i jeres story. Jeg skal nok reposte også, så sørger vi for, at der ikke sidder nogen derude og er ked af, at de går glip af det her. Og stil spørgsmål hernede. Hjælp mig med at beslutte, hvor samtalen skal gå hen. Nu tilføjer jeg Frederik her til, og tusind tak, fordi I alle sammen hjemme sammen med os og bruger tiden fornuftigt. Ja! Hej. Hej Frederik! Hvem er den vilde der? Det er Sonja, min datter. Jamen, hallo. Ja. Så er det lidt nemmere at være hjemme, er det ikke det? Jo, meget. Det er faktisk rigtig dejligt. Og I har lige spist en frokost, er det rigtigt forstået? Ja. Hvad bestod den af? Var det jer begge to, eller var det bare Sonja? Det var både Sonja og mig og min kone, Karoline. Okay. Altså meget tiden går jo med at lave mad, ikke? Og at lave noget, som vi alle sammen kan spise. Så ja. Det er sådan en ret, der hedder risi e bisi, som er ris med ærter. Det er jo rigtig dejligt for små børn. Ej, hvor fint, mand. Prøv at høre, jeg siger lige velkommen til dem, for din profil er kommet ind, og er lidt forvirret over, hvad der foregår. Jeg hedder Jonas, og jeg er filminstruktør og laver de her masterclasses. Det er så hyggeligt, så her. Det har vi ikke haft endnu. Vi har ikke haft et barn med. Og den næste halve time taler vi lidt om, hvad Frederik går og laver, og hvad han har lavet. Og vi gør det for at opfordre folk til at bruge tiden derhjemme konstruktivt og produktivt, så vi kommer hurtigt ud på den anden side af det her. Og tak, fordi du var med, Frederik. Ja, selv tak. Hvordan går det lige for dig lige nu i den her periode? Er der meget sådan praktik, der skal findes ud af? Ja, det er da helt klart. Det er jo på mange måder en rigtig, rigtig svær tid. Fordi at som arbejdsgiver bliver man jo sat i en enormt svær situation, hvor man skal finde ud af at navigere i det her. Dels i et eksisterende marked, som jo er det, vi kommer fra, men så også fremadrettet i forhold til, hvad kommer der til at ske. Så på mange planer er der rigtig meget sådan, altså det er noget, som vi overhovedet ikke behøver at snakke om, men sådan noget rent praktisk med hjælpepakker og prøve at bevare arbejdspladser. Ja. Men så ligger der også en rigtig stor mængde gentænkning, kreativitet, prøve sådan at analysere, hvad er det egentlig, sådan en her situation bringer med sig, og hvad kan man forvente i fremtiden? Ja. Så der er meget. Er det noget, du tager sådan med oprejspanden, eller er det en... Hvad skal man sige, tror du, det kommer om et par måneder, at vi begynder at se ind i, sådan, hvordan skal en restaurant køre her det næste stykke tid? Og sådan, eller er det allerede begyndt nu at sidre med idéer til, hvordan man kan omlægge? Ja, allerede. Altså, jeg tager det bestemt med oprejst panden. Altså, man kan sige, vi er jo på mange måder heldige altså, i Danmark. Ikke? Altså, jeg har jo kollegaer i USA, altså, som det er jo det, de står overfor, er jo fuldstændig uoverskueligt. Ja. Der er jo slet ikke et socialt netværk på samme måde, og der bliver ikke iværksat hjælpepakker på samme måde. Så jeg synes, at selvom at det jo er tæt på det værste, der kan ske for restaurationsbranchen i Danmark, så er det altså også en spændende tid, vi går ind i. Man skal virkelig bruge sin kreativitet til at prøve at følge med. Altså, fordi det store problem er jo, at restaurationsbranchen har jo
altså et sted mellem 50-80% i København for eksempel være drevet af turisme. Og den turisme kommer vi jo til at mangle umiddelbart. Så det er jo selvfølgelig også det er jo rigtig meget det tankerne går på, fordi jeg er sikker på at folk nok skal komme ud når det her ligesom falder til ro på en eller anden måde og bruge restauranterne. Man oplever jo også virkelig hvor social man er, når man så mister det sociale og glæden ved det sociale. Ja. Okay, men prøv at jeg vil opfordre alle, der ser med til at stille de spørgsmål, de måtte have, fordi så skal vi nok inkludere dem i vores snak her. Men allerførst, Frederik, for at forstå alle de projekter og ting, som du er involveret i dag, og rigtig mange af de ting, som du har iværksat, så tror jeg, at vi skal lige høre lidt om, hvordan fanden alt det startede. Og hvad var det første, du begyndte at interessere dig for i alt det her? Var det at blive kok, eller var det i virkeligheden at engagere dig generelt i at stable ting på benene og lave projekter og sådan noget? Ja, men altså, jeg tror, at jeg sådan egentlig er meget sådan typisk for rigtig mange unge mennesker, som har rigtig svært ved at samle fokus omkring skolen. Altså det der med at sidde stille, lykkes i diktat, og få alle de små detaljer med i forhold til, altså nu går det ud til unge mennesker primært, det her, jeg tænker. Ja. Altså jeg havde virkelig svært ved at koncentrere mig i skolen, og jeg oplevede ligesom, at de kompetencer, jeg havde, som var at være social, som at snakke, og i høj grad også at lege, ikke var særlig meget værd. Det handlede meget mere, altså selvom jeg jo gik på en meget, hippie-agtig skole, så er der jo nogle krav til, at man skal kunne levere karakterer og sådan noget. Så, ja. så for en ret ung alder fik jeg sådan et slags knæk, altså, at jeg ikke følte mig god til noget. Og så tror jeg egentlig, at jeg kunne ikke komme i gymnasiet, fordi jeg var ikke egnet til det. Og så allerede dengang, så begyndte jeg sådan ligesom at lede efter en niche, hvor jeg nødvendigvis ikke burde konkurrere. Og det tror jeg sådan er hovedingrediensen i mig. Fordi at selvom jeg jo også virkelig elsker at lave mad, så kunne det også have været alt muligt andet, jeg havde ligesom jagtet. Men det blev ligesom, altså ude på min skole var der sådan en skolelærer, en gammel hippie, der hed Ludvig, som underviste i mad. Og det, der var så livsbekræftende ved hans undervisning, det var, at når man ligesom kom der, så kunne man lave hvad som helst. At man kunne ligesom bare lege, og de der kreative øjeblikket gjorde også, at det var det, jeg gik videre med. Og så det andet, der selvfølgelig også gør sig gældende, det er, at når man er social, så er det jo også altså sådan noget som mad er jo enormt interessant, fordi det samler folk. Det skaber et rum. Og det tror jeg så var den anden del i det, der gjorde det. Så ved jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg siger, men altså... Jo, det giver god mening. Jo, fordi så på et tidspunkt, så står du og laver mad, og kommer så i tanke om, ved du hvad, det kunne faktisk være sjovt at prøve at gøre det til en større oplevelse, det her, og begynde at administrere det på et andet niveau. Ja, det var en lidt længere rejse, fordi som udgangspunkt, så startede jeg så med at arbejde i restaurationsbranchen som opvasker og som kokkeelev og sådan noget. Eller ikke kokkeelev, som køkkenhjælper. Og der havde jeg sådan, altså det var jo 2002-2003 stykker. At der oplevede jeg bare, at det var benhårdt. Og jeg tror måske, jeg kom ind på det forkerte niveau. Altså, jeg kom ind og arbejdede på en eller anden café, hvor der var sådan en alkoholiseret kok, der stod og lavede mad. Og det var ikke inspirerende på nogen måde. Så jeg endte i noget studenterkursus. Og så efter min sådan et møde med skolevæsenet igen, så oplevede jeg bare, at jeg var virkelig dårlig til det. Ikke? Altså, virkelig nederlag. Det der med bare. Og det var sådan set ikke, fordi jeg var dårlig, men jeg kunne ikke motiverer mig til at sidde og kigge og koncentrere. Og hvad hedder det? 2 sekunder? Måske. der er ikke så meget plads herhjemme. Det er et hyggeligt indspark. Ja, nå, men i hvert fald, så det korte og det lange var, at efter det, så var jeg bare sådan, nu skal jeg virkelig holde fast i noget, hvor jeg virkelig vil være god til det. Og så begyndte jeg, søgte jeg ind som kokkeelev og startede på Kong Hans, og var der, og det synes jeg sådan set også var svært, det der møde med den der sådan virkelig gammeldags håndværkerbranche, hvor at der blev mobbet og snakket ned.
Og så efter jeg var blevet uddannet kok, så droppede jeg faktisk at lave mad. Altså fordi jeg synes, at igen var der sådan, der var ikke rigtig noget, som var sådan, altså jeg elskede maden, men i kokkefaget handlede det jo meget om performance, levering, kæftrit og retning, ligesom i militæret. Og så stoppede jeg, og jeg har altid været meget social, så gik jeg faktisk i gang med at lave musik, og altså lave techno og house, lave et pladeselskab, rejse hele verden rundt, altså du ved, og ligesom leve det liv. Det startede sådan meget sådan naivt egentlig med en, der hedder Silas, der har et tøjmærke nu, der hedder Soulland, og Adam August, som er manuskriptforfatter, som arbejder med Fennar, som var på tidligere, og så en, der hedder Carl Monje, som er kunstner. Vi holdt sådan nogle undergrundsfester, som vi bare synes, det var mega fedt, og det der med, at vi skabte noget for folk, det var rigtig fedt. Ja. Og det udviklede sig så stille og roligt i lang tid. Det er en meget lang historie, undskyld. Men jeg synes, den er relevant i hvert fald, uden at gøre det for langt. Men så kom jeg ligesom ind i en helt anden verden, som havde rigtig meget at gøre med musik, med kreativitet, med kunst, med mode, med design. Altså, det er jo sådan, i København er festscenen på mange måder sådan en smeltedige for alle dem, der ligesom bare har for meget energi. Og det derfra startede det, og så udviklede det sig ligesom til sådan, jeg tror sådan set, min egen usikkerhed som menneske og som ung fyr, sammen med det der miljø, blev bare sådan rigtig usundt, altså, fordi det er jo et sted, hvor man er vågen om natten, man fester, man drikker, og nogle gange er der også folk, der tager narkotika og sådan noget, og det blev ligesom for meget for mit vedkommende. Ja. Og så endte jeg sådan, jeg tror jeg var omkring 25 der, og det er nu sådan, det er ligesom det hele begynder. Der endte jeg ligesom bare på sådan et punkt, hvor jeg var sådan, altså jeg følte mig fuldstændig som verdens største taber. Altså fordi jeg havde ligesom sådan bygget ting op, reddet ned, og jeg var bare sådan, jeg havde så svært ved at mobilisere det der. Og på det tidspunkt, så skulle jeg ligesom i gang i mit liv, og startede med at arbejde med en kunstner, der hedder Foss, som er rigtig spændende. Men jeg manglede virkelig bare penge. Så jeg blev nødt til sådan ligesom at finde tilbage til den eneste ting, jeg reelt kunne tjene penge på, og det var at være kok. Og så startede jeg på sådan et lufthavnshotel. Altså det var sådan, det var stik modsat af noget, som overhovedet var godt og fedt. Fordi jeg skulle simpelthen bare tjene en løn. Altså så havde jeg råd til at få mad og tag over hovedet. Og der skete der et eller andet inden i mig. Da jeg kom ind i et køkken, som virkelig ikke rigtig var godt, altså hvor hele tilgangen omkring det at lave mad var nedprioriteret til bare sådan noget med, du kan bare tage den her pose på fryseren, eller du ved, fordi vi lavede primært bare mad til sådan nogle fly, der var blevet aflyst i lufthavnen. Ja. Så det var sådan totalt virkelig ikke godt, ikke? Og der var der noget, der rørte sig inde i mig, og der tror jeg egentlig, jeg fandt min vej. Men jeg manglede ligesom en eller anden vis form for lærermester. Og så søgte jeg et job hos en, der hedder Erwin Lauterbach, som er muligvis den vigtigste kok, vi har i Danmark, udover René Redzepi, som er sådan en gammel mester, og som var den første, der sådan virkelig startede med at lave grøntsagsmad i Danmark. Ja. Og så kom jeg ud og arbejdede sammen, og det gjorde virkelig meget for mig. Og så kan man så sige, med den struktur, jeg fik der, så gik jeg ind i nogle samarbejdsprojekter med ham, hvor jeg sådan stille og roligt administrerede en lille restaurant for ham på Bornholm. Og så i sidste ende viste der sig så en chance for, at jeg kunne åbne en restaurant i København, som er den lille café, jeg har, der hedder Atelier September. Og jeg tror egentlig, at hvis man sådan skal sådan prøve at sige, hvad det er, jeg gør i forhold til sådan et projekt, så er det, at jeg tror egentlig på mange måder, at jeg oplever en restaurant som et slags kunstværk. Altså jeg bruger simpelthen ikke logikken som udgangspunkt. Altså man kan sige, det er mindre vigtigt, hvor står disken og alt sådan noget. Det er faktisk oplevelsen og også det sociale, hvad kan man sige, den sociale funktion ved caféen, der er. Ikke? Hvis det giver mening. Det giver totalt god mening. Ja. Og det skal vi tale meget mere om, det der. For det er jo også det, der gør det så interessant, at
at du med et repertoire af flere forskellige steder, man kan besøge og komme og spise mad. Nogle er der ikke mere, nogle er der stadigvæk. Mm. Hvad skal man sige, du har jo en eller anden form for arbejdsrum, som du bevæger dig ind i, som adskiller dig fra mange andre i forhold til, at du tænker meget i æstetik, du tænker meget i kunst, du tænker meget i oplevelsen. Du tænker i virkeligheden meget på, hvad folk skal tage med dig fra, og hvordan folk skal opleve det der rum, når man træder ind i det. Hvad tror du adskiller sig fra din måde at tænke på kontra andre restauranter, som åbner i København? Og det har ikke noget at gøre med, at de ikke gør det på den rigtige måde, men du gør det på en anden måde. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror sådan set, at alle dem, der åbner restauranter, de risikerer rigtig meget, og at de vil rigtig gerne levere en eller anden form for oplevelse. Men jeg tror egentlig, at det jeg har altid, der er sådan et gammelt ordsprog, der hedder, du skal ikke sige noget, hvis du ikke har noget at sige, eller du, er det ikke sådan noget af den stil, ikke? Altså, du skal bare holde din kæft. Der er en, der spørger her, kan din café og så videre overleve coronakrisen? Det tror jeg godt, den kan. Så der er hurtigt svar her. Husker du. Ja, det tror jeg godt. så man kan sige det der med, hvis man så siger det, hvad er det, man har at sige? Det tror jeg, det er egentlig det jeg tit spørger mig om. For eksempel Atelier September, som er den lille café, jeg har. Da den åbnede, så var der ikke noget eller det på scenen i Danmark. Der var ikke nogen morgenmadsrestauranter. Der var ikke nogen små caféer, der ligesom brugte æstetikken og hele idéerne fra fine dining og implementerede det i sådan en morgenmadsflade. Altså, det er jo mere normalt nu. Der var ikke nogen sådan vegetariske caféer, udover morgenstedet på Christiania. Altså, og hvad hedder det? Altså, Atlas Bar, ikke? Altså, det var virkelig med de der gamle hippiesteder. Jeg blev inspireret til at prøve at skabe noget, som ikke fandtes. Og den der avocadomad, som er meget kendt, altså den var virkelig en reaktion på, at det ligger i Gothersgade, og der lå en thai biks på den ene side, og et pizzeria over på den anden side. Og jeg tænkte, okay, men det må betyde, at hvis man skal overleve det her område, så skal man have noget, der er hurtigt, og noget, der er lækkert, og noget, som folk altså kan lide, som der ingen tvivl om. Ikke? Og så sandwich, ikke? Som smager rigtig godt. Så det er altså det der meget med sådan ligesom at køre en vis form for kritisk analyse på sig selv, og så i det, altså i den analyse, man lægger ned over det område, vi kunne også snakke om de andre steder på samme måde, og så sige, hvad er det, altså ud over de der praktiske løsninger, hvad er det så, man gerne vil sige, ikke? Hvad er det, man gerne vil sætte fingeren på? Ja. Og med Atelier September handlede det rigtig meget om at skabe, altså det er jo inspireret af de der gamle hippie-caféer, og så er det inspireret af japanske caféer. Altså de der små steder, som er så små, og man næsten ikke forstår, hvordan de kan hænge sammen. Men at de samtidig også leverer en eller anden enorm hjemlig atmosfære, som er totalt charmerende, og gør, at man har lyst til at blive en del af det. Ja. Da du for eksempel får mulighed for at åbne Apollo op, så træder du ind i et rum, der er tomt eller noget, og så begynder du at sætte dig ned og prøve at finde ud af, hvad skal der ske i det her rum. Kan du ikke prøve at tage os med i sådan en konkret arbejdsproces for, hvad er det for nogle steps, du prøver at gennemgå derfor? Hvad fanden skal der til for at åbne sådan et sted? Jeg ved godt, det er en meget mere kompleks fortælling end det, men er der nogle metoder, du kan se, du bruger hver gang, uanset om det har været det ene eller det andet sted, du har åbnet? Jamen, det er da helt klart. Altså, jeg synes, jeg lærer det hen ad vejen. Fordi, at selvom jeg tidligere ikke rigtig følte, at jeg havde en strategi, så har jeg det. Altså, det vigtigste for mig, det kan godt være, det lyder lidt plat, men det er virkelig at lege og have det sjovt. Altså, jeg tror virkelig, ud af glæde, så kommer der bare så mange gode ting. Og da jeg skulle åbne Apollo Bar, var det en ret vild proces. Fordi før det havde jeg haft en restaurant i Nyhavn i relativt kort tid, et halvt år, der hed restaurant Havfruen. Og det kunne jeg simpelthen ikke få til at køre rundt. Men det er meget interessant, når man er på den ene side af Nyhavn, og man så skal rykke over lige på den anden side af Nyhavn. Altså, det er jo ret tæt på hinanden. Hvor man kunne sige, at det, der var problemet i Nyhavn, det var jo, at der var rigtig mange turister.
turister er umiddelbart ikke interesseret i naturvin og lækker mad og hygge. Altså de vil bare have pommes frites og sådan noget, ikke? Og så når man skulle på den anden side, over på Charlottenborg, så er det jo det stik modsatte. Altså hvis man prøvede på Charlottenborg at sælge pommes frites og store fadel, i stedet for naturvin og grøntsagsmad, så ville man have et kæmpe problem. Så, ja. så det var, et ret interessant skisme, der var der. Og sådan designprocessen kommer sig af, altså man kan sige, hvad er det for en bygning, det ligger i? Det ligger i Charlottenborg, kunsthal Charlottenborg, som jo er sådan nok det, man vil kalde sådan et historicistisk bygningsværk, som jo låner detaljer fra altså det gamle Rom, det gamle Grækenland, det gamle Norden, altså du ved, alle mulige sådan, det kommer fra en helt anden tid, altså det var jo der, hvor Thorvaldsen stod og underviste og lavede skulpturer, og samtidig så er det jo også et hus, der er skabt til moderne kunst. Altså det var jo oprindeligt det område, det ligger på, det var en botanisk have. Og så da den botaniske have blev bygget, så blev den her grund doneret til kunstnerne. Og så byggede de så et hus til moderne kunst. Så selvom det var Købke og sådan noget, så var det jo datidens moderne kunst. Så det er også et hus, der hele tiden beskæftiger sig med, hvad er moderne kunst. Og med udgangspunkt i det synes jeg, det var et ret interessant skisme. Fordi til at starte med, så vidste jeg ikke, det skulle hedde Apollo Bar. Men så for eksempel, så sidder jeg inde i det der tomme rum en dag sammen med min gode ven Rune, som hjælper mig med de her ting. Altså kiggede vi på de der smukke, høje vinduespartier, der er 7 meter høje. Ikke? Og så fik jeg bare sådan en fornemmelse af, at det her, det minder mig om noget, for da jeg var barn. Altså, jeg har familie i Rom. Det her, det minder mig ligesom om et eller andet, du ved, der er højt til loftet. Og der var også hele tiden det problem, at hvis du prøver at være sådan samtidskunst i kunstscenen, så bliver du også ligesom en del af det, i stedet for at være en, eller du ved, så bliver du en aktør, hvor det kunne jeg jo ikke være. Forstår du? Ja, altså, jeg kunne ligesom ikke være en, jeg kunne ikke være et galleri i et galleri. Nej. Så på en eller anden måde, så blev hele ideen det der med at skabe et lille sted, som forholdte sig til kunstscenen, ved ligesom også at måske vise nogle lidt klassiske greb, som man kender. Så hele måden, stedet er indrettet på, det er enormt intimt, det er enormt småt. Vi har brugt stort set kun altså sådan virkelig gamle materialer, altså linolie og granit og sådan gamle processer, som virkelig har kvalitet. Sådan, så når man kommer ind i rummet, så tænker man ikke, om det her det er en moderne restaurant. Og også det samme i kantinen, hvor vi har gamle altså gipsskulpturer stående, som jo også er sådan en reminder til de studerende om, okay, men det her I kommer fra, men hvad er I selv? Altså de højeste idealer, kalvebæren og sådan noget der, ikke? Jo. Men i processen ligger der så ligesom bare sådan altså en masse leg og en masse forsøg, man skal prøve med sig selv. Og nogle valg, man så hen ad vejen må tage. Og hvordan man træffer de valg, altså, det kommer jo så vender man måske lidt om og tænker omvendt og siger, hvad er praktikken ved det her? Ja. Hvor mange gæster skal der være? Altså noget, som jeg virkelig lagde vægt på, for eksempel med Apollo Bar, som jeg synes var et interessant greb, fordi mange af de greb, som jeg prøver at lave, er tænkt før de sker. Så det der, det ligger jo i en gård, og der var altså sådan en gård, den kan du se på mange måder. Du kan jo se det som at den er gemt væk, eller du kan se det som om det er, altså du kan se det som noget positivt eller noget negativt. Du kan også se det som der er en gård man ikke kendte, eller et hemmeligt rum i København. Men gården havde ligesom det problem, ligesom mange andre gårde i København, at de var sådan lidt vindblæste. Altså det var ligesom sådan en transportstrøg. Og kunsthallen har ligesom altid haft, altså der har været nogle problemer førhen med driften derinde, at det har været sådan en form for sådan en introvert bygning, også det er et udstandelseshus, så folk er sådan lidt, ej, må jeg egentlig være her, eller må jeg ikke være her? Ja. Er jeg inviteret? Og så tænkte jeg egentlig, at det der med, hvis man brugte gården som en plads, i stedet for som en gård, sådan så at man, når man satte stole op i gården, så ligesom i Paris og Italien, så facer de ligesom gården ud. Og så kommer man så ind i den her, altså som udefrakommende, som måske ikke kunstner eller studerende eller et eller andet. Og så kan du ligesom sidde og nyde den der gård. Ja. Og det der så var det interessante ved det her, det var også at det her sideareal,
jo så på en eller anden måde går ind og bliver det, det man måske kunne kalde koblingen imellem den normale verden og kunstverden. Sådan så at alle egentlig kan komme uden at være inviteret til at være på Charlottenborg. Og så sidde der og nyde det der miljø. Og så kan man faktisk blande folk på den måde, ikke? Fordi jo, de andre vil jo være der helt automatisk. Og det synes jeg er interessant. Altså det, er det er jo sindssygt interessant. Kan du prøve at sætte lidt ord på, Frederik, hvis nu man går og drømmer om noget af det samme, eller måske også selv er kok og tænker, at det kunne jeg da godt tænke mig at engagere mig i min egen lille restaurant et sted, eller lave en lille café, eller det kan også være, man sidder et sted i Jylland, og der er et lokale sted, og man tænker, kan jeg måske forvandle noget her i Silkeborg til en god lille morgenmadsrestaurant, eller hvad ved jeg. Er der nogle værktøjer, man kan begynde sådan at lære sig selv i forhold til en dag at kunne begynde at tænke, du ved, ud af boksen og skabe sådan et sted? Jeg tænker, du må også søge din inspiration mange forskellige steder. Du siger det næsten selv, at det, at du er kok, er egentlig ikke den primære årsag til, at du nu er med til at skabe altså, forskellige restaurationer. Og også anses som en af dem, der er allermest kreativ på det område i forhold til at tænke nyskabelser og nye lokaler og sådan noget. Ikke? Er der nogle steder, man selv kan søge hen for at træne sig selv til at komme derhen, hvor du er i dag, tror du? Ja, altså, det er der jo givetvis. Altså, det jeg har lært mest af i mit liv i forhold til det her, det var ikke igennem at være kok, men altså, det var blandt andet igennem dialog med folk. Blandt andet med Foss, for eksempel, altså, som arbejder jo med sådan, det, han kalder social design, som jo er sådan at lave nogle platformer, som bliver aktiveret. Oslo Bar til Venedigbiennalen, som er sådan en båd, hvor at så er der rockmusik, og så er der digterblæsning, og så er der mad, og altså, så måske jeg arbejder med folk, som måske har en lidt dybere tilgang til, hvorfor tingene sker i livet. Ja. Jeg synes, der er også en kunstner, der hedder Riakrit Tiavanija, som er sådan en thai-New Yorker, som også har arbejdet med mad som hans kunstmedie, hvor at, et kunstværk kunne være, at man kommer op i en lejlighed, og man spiser en pad thai. Og det er ligesom bare det. Og det er sådan, altså, i forhold til kunsthistorien, så er det meget sådan grundlæggende sådan performance, men han lavede bare sådan et ret stort skift i ligesom at involvere mad i det, og gøre maden omdrejningspunktet. Ja. Og lade maden med en vis form for værdi. Ja. Olaf Eliasson, en af vores største kunstnere, er også enormt inspirerende. Altså i forhold til det der med at sige, hvad er maden lavet med? Han har jo sammen med sin søster Victoria i sit studie i Berlin en kantine, hvor de laver mad til de ansatte. Hvor de jo også arbejder med at sige, hvad CO2-imprintet på den her ret, eller hvordan kan vi ligesom, altså systemerne i mad, det synes jeg også er enormt inspirerende. Men jeg tror, at det der egentlig er, det er jo, man kan sige, jeg sidder jo nu og, sådan, og peger på nogle voksne mænd, og jeg er selv altså ved at blive et gammelt røvhul. Og jeg tror sådan set, at alle de unge mennesker derude, de kan jo bare kigge på os, og så kan de sige, hvad har I lavet? Altså, hvad er det, du ved? Gå ind på en af mine caféer, og så kigge, og så sige, okay, der hænger en knæ der, og der er sådan et bord der, og der er så langt fra den til den, og okay, hvor kommer gæsterne fra? Hvad er det for nogen? Og hvad gør de forskellige folk? Fordi på en eller anden måde, så kan man sige, at det der jo er så vigtigt i den her branche, som jeg er i, det er, at hvis der er en, der går ud og kopierer mit koncept, eller laver det, som jeg har gjort, så vil de jo nødvendigvis ikke få succes, fordi så er det jo allerede gjort. Men det, der jo er det vigtige, og det er også derfor, at jeg elsker mit job så meget, jeg elsker at arbejde sammen med unge mennesker, det er, at der er så meget kreativitet, og der er så meget lyst til bare at skabe, uden måske nødvendigvis at tænke over alle de røvsyge konsekvenser. Altså, de første 5 år af min karriere havde jeg jo hamrende dårlig økonomi, og jeg vidste ikke engang, hvad et momsregnskab var, og det var hele tiden med kniven for struben, men det påvirkede mig faktisk ikke særlig meget, indtil det blev for meget, og jeg blev nødt til at få styr på det, men det vigtigste er lysten til at skabe et eller andet, som er helt unikt. Ja. Altså, du ved, da jeg startede der helt fra scratch, og jeg fandt ud af, at jeg gerne ville lave mad igen, så begyndte jeg sgu bare i mit hjemmekøkken at lave mad. Jeg puttede på syltetøjsglas, og så kørte jeg rundt til mine venner og solgte det, fordi det var også en oplevelse.
Eller for eksempel som nu her, hvor vi sidder i en eller anden form for karantæne, så lave mad og lægge det på Instagram hver dag og dele det med folk. Altså fordi det er også, altså, det er at give en oplevelse, som jeg føler er rigtig. Det kan jo godt være, at der er en masse folk derude, der synes, jeg er en kæmpe idiot, og jeg er et eller andet. Men det er faktisk ikke så vigtigt, fordi det vigtige er, at jeg føler, at jeg har noget at sige. Og så skal man følge dem, der vil gå med en. Fordi i den her branche, så kan du ikke noget uden. Altså, du kan noget med din egen. Altså, du kan prøve at være en god leder, du kan prøve at være en, et godt forbillede for dine ansatte, og du kan være en inspiration. Men du er også bare afhængig af alle de folk, der arbejder sammen med dig, og dem, der vil lege med dig for at skabe den her oplevelse. Ja. Og det er jo det eneste, man skal være helt klar på, det er, at det, der er bare benhårdt ved restaurationsbranchen, det er, at man skal levere hver dag, hele tiden, igen og igen og igen og igen. Så man skal jo også finde en rigtig god motivation for, hvorfor man gør det, og hvorfor man synes, det er fedt. Dem, som der ender med at arbejde med dig, Frederik, for eksempel lige fra kokke til tjenere, eller folk, som er designer eller arkitekter, hvordan mobiliserer du den stemning, for eksempel på en af dine caféer, til at folk har den samme, hvad skal man sige, det samme fokus, som du ligger i de her steder, man kan tage hen? Ja, det er rigtig svært. Det er faktisk en rigtig, rigtig svær ting. Og det kan man sige, det er det, der måske også er det lidt sådan svære og kedelige ved min position. Det er, at jeg sådan så småt begynder at vokse mig ind i noget, der er sådan lidt større. Og man får et lidt større ansvar. Altså, du ved, jeg tror, at før krisen ramte, så havde jeg måske 80 ansatte deltid, fuldtid og fritlønnet. Men så kan det godt gå ind og pille virkelig meget ved den frihed og den leg, man kan have. Men det, jeg prøver at gøre sådan personligt for ligesom at motivere folk, det er, at jeg virkelig prøver at være ærlig omkring det. Hvad jeg mener og hvad jeg føler. Og at jeg ikke prøver sådan typisk at lede som du ved, en eller anden general i hæren. Altså, jeg rummer rigtig meget tvivl. Jeg rummer rigtig meget usikkerhed som menneske. Altså, et godt eksempel er jo, at restaurationsbranchen er benhård. Og nogle gange, så står man bare, og så er der bare ikke propfyldt altså, på en eller anden restaurant. Og det er noget af det mest demotiverende, og det værste, der kan ske. Og jeg synes, det er så pinligt. Og det gør ondt helt ind i maven på mig. Og så i stedet for ligesom at gå rundt med den der fornemmelse, så prøver jeg for eksempel at tage fat i en af mine ansatte og sige, ved du hvad, jeg skal lige fortælle dig noget. Det her, det er det værste, der kan ske for mig. Jeg synes, det er så pinligt. Og jeg er så utryg med det. Men jeg siger det til dig nu, fordi så ved du det også. Men, og så måske vi kan prøve at lave det bedre sammen. Altså så det der med altså, at dele sine, det gode og det dårlige. Være omkring ens ansatte og være ægte og ærlig. Det jeg føler. Og så når det går godt, altså, så involverer folk. Ikke? Ja. Lytte til alle. Alle har jo gode idéer. Ikke? Ja. Det synes jeg fandme også er den rigtige måde at arbejde med mennesker på, Frederik. Det er godt. Tiden er fløjet af sted, mand. Tusind tak, for at du tager med, altså. Det var, jeg vil sige, det var derfor, jeg snakkede så hurtigt. Fordi jeg synes ikke, det er særlig lang tid. Nej, altså, fordi det er også... man kunne have snakket i 3 timer, ikke? Jo, men det er jo det, mand. Men altså, hvis man synes, at det er spændende at følge med i, hvad du laver, så er det jo bare over på din Instagram, for du har også gang i et projekt her under coronakrisen, ikke? Lige præcis, hvad man kan dele sin mad, og man kan udstille sådan nogle ting. Jo, altså, lige præcis. Det er det. Så er det jo bare at hoppe derovre, mand, og lave noget mad. Altså, alle er super velkommen. Altså, det er jo bare at dele, men jeg føler ikke, vi har mere tid, så vi skal vel runde af, skal vi? Vi skal runde lidt af, jo. Ja. Altså. Sådan er det jo bare, mand. Er der et eller andet, du vil give? Er der et godt råd til dem, der sidder derude og en dag drømmer om at åbne deres eget sted, og måske er unge mennesker og tænker, fuck, mand, når jeg kommer ind på Frederik stået der, det ser så fedt ud. Jeg har lyst til at besøge dem alle sammen. Ja. Er der et eller andet, man kan gå i gang med? Eller skal man bare gøre sin egen ting? Altså, jeg vil sige, folk er altid super velkommen til at skrive til mig, fordi at jeg oplevede virkelig, da jeg var ung, at jeg manglede nogen, jeg kunne snakke med det her om. Mine forældre var mega søde, men de forstod mig ikke. Og det kan forældre tit ikke, altså det er jo ikke fordi, mine forældre er helt geniale. Men det der med vejledning i uddannelse, når man måske ikke lige passer ind. Altså nogle gange har man bare brug for en, der bare siger, at det er helt okay, og det er skidesvært, og det er skide besværligt. Og så, altså, der er nogen, der skal arbejde på en Michelin-restaurant, der er nogen, der skal arbejde på en bistro, der er nogen, der skal blive kunstner og sådan noget, men altså,
altså unge mennesker bliver også nødt til at række ud til folk, de synes, der er fede, og så bede dem om, ja, du skal i radioen om 38 lige om lidt. Men det der, det er verdens bedste råd, og tak for at få det så meget dig selv, mand. Vi er mange, der håber, at alt åbner op, som det var før, når det her derovre, yeah, kan komme og besøge dine dejlige steder og få endnu en god oplevelse. Ja, lad os håbe det, ikke? Og så må alle passe rigtig godt på sig selv. Ikke? Tusind tak, mand. Og tak, fordi du har tid til det her. Ja, hils Sonja og sige tak, ja, for at sende god energi afsted fra starten. Tak. Tusind tak. Ha' det godt. Vi ses, ven. Ha' det godt. Hej.